Det, der foregår lige nu her, det er en meditationsfestival, som kører over 30 timer. Og der kommer folk alle mulige steder fra og skal lære om meditation, og vi har en masse spændende undervisere her i løbet af weekenden. Der er mange idéer om, hvad meditation går ud på, og meditation kan hjælpe os på utrolig mange måder. Men det, som er det vigtigste for mig i meditation, det er, at det minder mig om, at jeg er fri. Og man kan sige, der hvor jeg er fri, der hvor friheden findes, det er i den menneskelige refleksivitet, som er en del af den menneskelige bevidsthed. Altså vi har det latinske navn homo sapiens sapiens, det vil sige det dobbelt vidende menneske. Og det, at jeg er i stand til at erkende verden som objekter, det er det, der gør, at jeg kan blive fri. Det er der, jeg er. For eksempel min bedstefar, han var en mand som subjekt. Det kan ikke diskuteres. Vi snakker kønsroller, og derfor er vi i stand til at vælge anderledes i forhold til vores maskulinitet. Det vil sige, der hvor vi har fået refleksivitet imellem os selv og os selv, der sætter friheden ind. Og det er en af de ting, som styrkes i meditation. Jeg vil spille lidt på det her, så vil jeg lade Jon om at snakke meditation sammen med Martin. Det var en rigtig spændende invitation, som jeg er rigtig glad for at få til at komme og være med her på meditationsfestivalen, som jeg tror jeg ligesom, lidt som nogle andre ved, hvad det egentlig er for en slags arrangement, og det er jo det, der er helt vildt spændende ved det. Altså, vi skal opfinde det her. Ja. Ja, temaet er jo, hvad vi kan bruge forskning til, hvad vi kan bruge videnskabelig udforskning til i forbindelse med meditation. Vi kan ikke bare bruge forskning til at forstå, hvad meditation er. Vi er mere eller mindre også nødt til at bruge meditation til at forstå, hvad forskning er. Jeg har jo lidt kritiseret, jeg skulle sige, den klassiske idé om meditationsforskning som noget, der har givet os en hel masse klare resultater og vist, at meditation er løsning på en hel masse problemer, der eksisterer i forvejen. Så meditation er mindst lige så meget en forhandling om, hvad problemet er, og måske en måde, hvor vi er ved at finde ud af, hvad problemet i virkeligheden er med vores nutidige livsform. Det er en meditation i bevægelse, og det er en guided meditation. Det, som det råd, som der er på min guided meditation her, det har også et bestemt antal trin. Først så giver man ligesom altså slip på de ting, der sådan spænder i kroppen. Så finder man noget, som man kan altså, samle opmærksomheden omkring. Åndedrættet er altid et godt trick, og tager rytmen og musikken med ind sammen med åndedrættet. Så det er den der kombinerede følelse af rytme og åndedræt, som man mærker i kroppen. Jeg synes, det var super dejlig musik med rigtig mange rytmer i, men jeg synes, rummet var alt for trangt. Rigtig hjertelig velkommen til Ole Vadum Dahl. Hvor højt behøver jeg at tale? Er det her okay? Ja. Okay. Temaet det var jo nogle simple anvisninger på, hvordan vi kan meditere. Hvordan vi kan praktisere en form for uformel meditation, som kan praktiseres alle mulige steder. Og ellers så siger jeg, okay. Tak for jer. Når vi spiller, så prøver vi at have vores ører så langt ude, som vi overhovedet kan. Vi oplever helt klart, at den musik, vi spillede her, eksisterede kun i kraft af, at det var det her rum med de her mennesker på det her tidspunkt. Det har været krop og meditation, altså til at vise, at yoga egentlig er meditation, at der egentlig ikke er nogen forskel, men altså at vi ligesom har fået splittet det op. Så jeg håber at kunne give en oplevelse af, at det meditative er i kroppen og lever i kroppen, og det ligesom er krop, sind og ånd, der smelter sammen.
Vi startede for omkring 12 år siden, hvor vi besøgte et kloster i Sydfrankrig, som er ledet af Thich Nhat Hanh, som er en vietnamesisk zenmunk. Fokus var at prøve at rise den situation op, som pædagogiske praktikere står i i dag, de udfordringer, som vi står i det daglige, og prøve også at opmane en form for vision i forhold til, hvilke mulighedsfelter har vi, hvor vil vi gerne hen i forhold til at trives bedre i vores pædagogiske profession. Så ligesom to scenarier, og så give nogle idéer til, hvordan kan vi så arbejde på at komme over i det, vi kalder et positivt kredsløb, hvor vi forvalter os selv bedre og rarere og mere mindful i vores pædagogiske praksis. Du vender den ene hånd om og trykker den nedad. Og se, om du kan få fat i den der morgenstrik-fornemmelse i et eller andet. Den vigtigste pointe, jeg godt kunne tænke mig et andet, det er en, vi ikke har talt frygtelig meget om. Den er mere kommet frem i spørgsmålene. Den handler om at begynde at have enorm tro til nogle af de subjektive signaler, man får, når man skal finde vej i sit liv. Altså når man træffer valg mellem, om man skal blive advokat eller børnepædagog, så er der noget, der vejleder en. Og det, vi har peget lidt på her, det er, hvordan kan den subjektive tilstand, som det er at være i kontakt med sit væsens kerne, hvordan kan den vejlede en, når man skal træffe valg? Det har været en af de ting, vi snakker om. Altså, det har været fedt at meditere en hel masse. Og så bliver man altså træt på et tidspunkt. Så har jeg også sovet lidt. Men jeg har lidt sådan om, at jeg har sådan, mistet tidsfornemmelsen altså, her i dag. Fordi jeg bare har været i gang. Ikke? Det, jeg har oplevet ved at komme her, nu var jeg lige forbi fredag aften, ikke? Det er kærlighed. Det er, hvad jeg forstår på kærlighed. Jeg talte jo om det at bringe stabilitet til organismen. Og det at bringe opmærksomhed helt ind til nervesystemet. Både til, hvad end der foregår, uden at dømme det. Og når vi gør det, bringer den stabilitet, så opstår der en tillid fra kroppen. En tillid, der gør, at vi faktisk kan komme i kontakt med den kærlighed og også medfølelse, som der er til stede. Noget af det, jeg synes, der har været fantastisk, det er at få præsenteret så mange forskellige vinkler på meditation. Jeg har mediteret de sidste 15 år stort set dagligt, og jeg har lært meget på den her weekend. Ikke? Og er blevet sindssygt inspireret, og synes også det, at vi får forskellige meditationsretninger til at faktisk at mødes, så underviserne mødes, men publikum mødes også, fra forskellige vinkler. Og det er måske egentlig noget af det største, kan man sige, af det, det er, at vi begynder at skabe en eller anden form for en fælles front. At vi begynder at mødes os, der interesserer os for det her, fordi vi godt vil have bragt de her værdier ind i kulturen. Og det får vi kun gjort, hvis vi finder en eller anden form for fællesskab omkring det.